Kære alle sammen i Væggerløse Sogn og jer, der ellers ser med. Vi lever fortsat i en tid med restriktioner og begrænsninger. Covid-19 er her stadig. Det har nu varet i 10 måneder, og der er ikke lang tid til årsdagen for nedlukningen den 11. marts 2020. Ja, snart er det et år siden det hele begyndte. Og nu tales også om mutationer, der kan gøre og gør situationen endnu værre. Kirken, den var lukket i julen og hen over nytår. Men sundhedsmyndighederne og Kirkeministeriet har i går aftes den 7. januar udsendt nye retningslinjer for folkekirken. Det er retningslinjer, der betyder flere begrænsninger og blandt andet færre deltagere end før jul, men også retningslinjer, der samtidig betyder, at vi stadig kan holde gudstjenester og kirkelige handlinger, og altså igen holde gudstjenester her efter jul. De restriktioner, vi har fået her i går aftes, kan jeg nu lægge til denne større bunke af restriktioner, der er kommet gennem snart et år. Og det, der nu er gældende for folkekirken, det er følgende, og det har også følgende betydning for Væggerløse Sogn. Retningslinjerne, det gælder både for gudstjenester og kirkelige handlinger. Altså, der er selvfølgelig fortsat regler om mundbind, ligesom der hele tiden har været, og hygiejne, vi har håndsprit i kirken, det er selvfølgelig fortsat gældende. Med hensyn til deltagere, så må der maks tillades adgang for en person per 7,5 kvadratmeter gulvareal. Og i Væggerløse Kirke, der betyder det, at begrænsningen er maks 24 personer til gudstjenester og til kirkelige handlinger, til begravelser, bisættelser, til dåb, til vielser osv. Maks 24 personer. Før jul hed det tal 30, når vi sang, og 64, når vi ikke sang. Nu hedder det 24 personer. Alle deltagere, der sidder i kirken, skal sidde med 2 meters afstand som minimum, medmindre de er fra samme husstand. Man må altså gerne sidde tæt med sin kæreste og med sin ægtefælle eller sine børn, eller hvem man nu end bor sammen med. Og vi skal også sikre, og det skal I også være med til, at man holder samme afstand ved ind- og udgang, altså før gudstjenesten, efter gudstjenesten og før og efter den kirkelige handling. Der er fortsat tilmelding til vores gudstjenester via den hjemmeside, der hedder www.pladsikirken.dk. Det kommer også til at stå her på skærmen. Det er meget simpelt. Når man kommer ind på den hjemmeside, så søger man på Væggerløse Sogn, og så kommer gudstjenesterne op. I første omgang her nu er det for de gudstjenester i januar, og man kan gå ind og bestille billetter. Der er altså kun mulighed for, at 24 personer kan tilmelde sig gudstjenesterne. Alle gudstjenester og kirkelige handlinger, de vil maksimalt have en varighed af 30 minutter. De må ikke vare længere. Det betyder, at gudstjenesterne vil være anderledes, eller i hvert fald kortere, end vi kender dem. Alle gudstjenester og kirkelige handlinger er uden fællessang. Der kan være salmer, og der kan være salmer, men menigheden, altså jer, må ikke synge med. I stedet der bliver salmerne sunget af kirkesangeren, og mig, og muligvis også af organisten. Og det kan vi gøre, da vi, os der er på arbejde, der er i kirken, der arbejder i kirken, vi har faktisk ekstra afstand til menigheden, og derfor står I med god afstand til jer. Vi har gennem hele perioden med nedlukning og genåbning og restriktioner haft et øget fokus på rengøring, og det har vi selvfølgelig stadig. Efter hver enkelt gudstjeneste eller kirkelige handling, der vil alle kontaktpunkter blive rengjort, blandt andet håndtag, bænkerækker osv. Det har vi et stort
fokus på. Det er altså det, der gælder i Væggerløse Kirke. For et år siden, der levede vi i en helt anden tid, og på en helt anden måde. Det er mærkeligt at tænke på, at der nu snart er gået et helt år, men det er nu sådan, situationen er. Vi havde godt nok dengang i februar 2020 hørt om corona, om sygdommen på den anden side af kloden, som begyndte at sprede sig til andre byer og siden til andre kontinenter. De fleste tænkte nok mest på en bestemt drikkevare eller på nogle satiriske tegninger, der blev lavet. Men så skete det, og vores hverdag blev som forvandlet. Ja, hvem husker ikke pressemødet den 11. marts 2020? Jeg husker det selv tydeligt. Jeg husker, hvad jeg gjorde lige inden. Hvordan jeg opdagede det på min telefon med en masse nyheds- og breaking news beskeder. Og den følelse af, at det her, det var noget alvorligt, voldsomt. Det er sjældent, heldigvis, at der sker voldsomme og alvorlige ting i samfundet og verden, hvor de fleste af os kan huske tid og sted. Jo ældre man bliver, så er det nok sådan, at jo flere af den slags hændelser. Jeg selv husker tydeligt terrorangrebene på henholdsvis World Trade Center i 2001, og også terrorangrebet på Krudttønden og synagogen i Krystalgade i København i 2015. Den ældre generation har flere hændelser, som de kan huske, og den yngre generation har færre. Fælles for os, der lever nu, alle os, der lever nu, er covid-19-pandemien. Dengang for snart et år siden, da statsministeren stod på sit pressemøde for at lukke landet ned, der sagde hun, det der sker her til aften har betydning for alle danskere. Det får betydning for alle danskere, og ja, det gjorde det. Og ikke kun for os, men pandemien har betydning for alle verdens befolkninger. Det er en usikker, bekymrende og besynderlig tid, vi lever i. Det er en svær tid. Det er svært at planlægge, svært at ses og omgås. Vi mennesker er forskellige, og det er vi selvfølgelig også i en pandemitid. Hvorfor vi takler det forskelligt, ligesom vi også bliver mærket af krisen forskelligt. For mig er der ingen tvivl om kirkens store betydning, også i denne krisetid. At kunne tale om livets store spørgsmål og dilemmaer. Som for eksempel, da vi diskuterede gæstelisten til jul og nytår. Skulle vi invitere 10, eller skulle vi invitere færre? Eller nu skal vi ses? Eller passer vi bedre på hinanden, hvis vi ikke ses? Det er svært at navigere i. Også for mig. Men jeg tror, det er godt at tale om det. At tale om det, som man rummer, det man tænker på og det, man bekymrer sig om. Og det er netop det, man kan bruge kirken til. Man kan for eksempel ringe til mig og have en samtale om livets store og mindre store spørgsmål og dilemmaer, uanset om det handler om corona eller ej. Det er også det, kirken er til for, og kirken er for dig. Og så har vi også vores gudstjenester. Vi kan sagtens forstå, at nogen kan have bekymringer, eller hvis andre er usikre på noget, og derfor måske slet ikke har lyst til at komme til Guds tjeneste. Det forstår vi, og det har vi forståelse for. Nogle af jer kan måske også undre sig over, at kirken er åben for gudstjenester, når så meget andet er lukket. Men det er nu engang myndighedernes beslutning, og vi følger retningslinjerne og har taget alle de anbefalinger, som myndighederne har givet os til os. Så for eksempel har vi ikke fællessang i den kommende tid. Det var en anbefaling i Væggerløse Menighedsråd, har vi besluttet at følge den anbefaling. I Væggerløse Menighedsråd mener vi, at disse skærpede restriktioner samt de ekstra tiltag, vi har gjort hos os i Væggerløse, gør, at vi har sikret alt det, vi kan.
Vi har et stort fokus på at følge alle regler, retningslinjer og restriktioner. Vi tænker meget på vores personale, absolut også på jer menighed. Både jer, der måske kommer i kirken, og alle jer, der sidder derhjemme. Husk, vi i kirken og jeg, jeres sognepræst, er ikke længere væk end et opkald eller en mail, og I er altid hjertelig velkomne. Mine kontaktoplysninger står også her på skærmen. Og med det vil jeg gerne ønske alle sammen alt godt. Hej hej.